Bare pissekedeligt. Og så er der mega mange indvandrere. Ja. Jeg hedder så Jeanette. Og jeg er flyttet til Nordvest. Fra Nørresnede. Jeg er 31. Bor sammen med min kæreste Nolle. Og det er på grund af ham, vi er flyttet herover. Fordi han tømmer, så vi kan nå arbejde herover. Så det er sgu ikke min idé, det er det ikke. Så så fået det her kamera, ikke? Som fik kammeraterne derhjemme, ikke? Så jeg tænkte, jeg kunne filme noget af det her. Så lave sådan en videodagbog eller sådan noget, ikke? For det kan jeg sgu altid bruge. Ja. Så det bliver en rigtig fed jul.